Jamen som sagt, tak for invitationen til at tale lidt om nordisk samarbejde om sprogteknologi, som jeg har deltaget i rigtig mange år, ikke også ud fra det, derfor jeg er blevet spurgt om det. Og jeg har tænkt mig, nu kan jeg så ikke få lov at bladre, kan ikke det her, og sige lidt om, selvfølgelig gå lidt igennem, hvad har der været af nordisk samarbejde om sprogteknologi de sidste 20 år. Hvor har jeg set styrker og svagheder ved det samarbejde? Og så vil jeg selvfølgelig også sige noget om hvorvidt jeg tror, at samarbejde i nordisk regi også er relevant for minoritetssprogene. Prøve at drøfte det lidt i den anden halvdel. Jeg starter med Nordisk Sprogteknologisk Forskningsprogram. Det var et program, der startede i år 2000 og kørte i 4 år frem, eller 5 år frem. Og som mange af os, der var unge i feltet dengang, var rigtig, rigtig glade for, og som gjorde, at vi fik etableret rigtig mange netværk i Norden, som mange af os faktisk arbejder sammen med den dag i dag. Det var en 5-årig bevilling, som skulle styrke samarbejdet om sprogteknologi i Norden, og man ville understrege de nordiske samfunds sprogs- og kulturs fællesskab og ligheder. Og målsætningen var at sikre og øge anvendelse af de nordiske sprog i det informationsteknologiske samfund, hvor engelsk havde fået en stadig mere dominerende rolle. Og man kan vel kun sige, at det er gået en vej siden da, at engelsk har fået en endnu mere dominerende rolle. Der var i det program særlige indsatsområde til forskeruddannelse, fordi man var godt klar over, at det handlede også i høj grad om at få oplært nogle unge talenter inden for det her felt. Sprogteknologi var ikke så kendt en, hvad skal man sige, stillingsbetegnelse dengang, og der var simpelthen brug for at få nogle unge ind på banen, der kunne lære det, og der var så særligt 3 initiativer, nemlig computerstøttet indlæring af nordiske sprog, tværsproglig informationsbehandling på de nordiske sprog og interaktion på naturligt sprog mellem menneske og computer. Hvad fik vi så ud af det? Jamen altså, som sagt, en lang række nordiske samarbejder, som mange af os den dag i dag stadig trækker på. Nu nævner jeg et par af dem. Der var Nordtalk, der kiggede på korpusbaseret forskning i talsprog. Så var der forskernetværket i leksikalsk grammatik, Nomenescu om navnegenkendelse, altså automatisk navnegenkendelse, og SPIN, som jeg selv ledede, som handlede om sprogteknologi og informationssøgning i Norden. Der kom gang i rigtig mange samarbejder, og som sagt bærer mange af dem frugt i dag og fortsætter på forskellige ledere kanter. Og frem for alt vil jeg gerne understrege det med de unge forskere. Jeg møder stadig folk, der var helt unge dengang og var med på forskerkurser dengang, som er i miljøet i dag og er trendsetter i dag inden for sprogteknologi. Og der blev også udviklet ressourcer på tværs af de nordiske sprog. Ja, og som sagt her, I ser et billede her af den produktion af bøger, der blev lavet, hvor man altså kan vende tilbage og kigge på de forskellige projekter og se, hvilke forskningsresultater, der blev opnået. Så vil jeg nævne de nordiske sprognævn, ASTIN-initiativet, altså arbejdsgruppen for sprogteknologi i Norden. Jeg har ikke selv deltaget i disse samarbejder, da jeg ikke arbejder for sprognævnene eller i sprognævnene. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt, at jeg kommer fra Center for Sprogteknologi ved Københavns Universitet, hvor jeg er professor, men jeg har selvfølgelig samarbejdet blandt andet med Dansk Sprognævn og gør det stadig. Men jeg har ikke deltaget i det her nordiske samarbejde om sprogteknologi inden for sprognævnssamarbejdet. Men der ved jeg, at man har haft det på især den sprogpolitiske aspekt af det på dagsordenen adskillige gange. Blandt andet i 2014 havde man et særligt sprogmøde, der lige præcis adresserede de nordiske sprogs fremtid i informationsteknologien. Så altså også i sprognævnene har man løbende gennem årene haft fokus på det sprogteknologiske. Lad mig også lige nævne Nordisk Forening for Leksikografi. Det er et sted, jeg selv har færdet en del, også da jeg selv arbejder meget med, hvordan vi kan bruge klassisk leksikografisk arbejde i sprogteknologi. Der har været adskillige konferencer, hvor sprogteknologi og leksikografi har været på programmet, og der er det fortsat. Man kan sige, at det bliver mere og mere centralt for leksikografien at orientere sig imod sprogteknologien og sikre sig, at de leksikalske ressourcer, der bliver lavet for de forskellige sprog, også er direkte egnet, som Peter Juhl også var inde på, findes i maskinlæsbar form, så de kan anvendes mere eller mindre direkte til sprogteknologi. Så den vil jeg også gerne henvise til som et sted, hvor der har fundet nordisk samarbejde sted gennem mange år, og fortsat gør det. Lad mig også nævne Nordalita-konferencerne.
Altså nordiske sprog, eller nordiske datalingvistik dage, står den her, det her akronym for, så vidt jeg husker. Når man går ind på hjemmesiden, så ser man kun konferencer tilbage til 2001, men der har været konferencer også tidligere, hvor man altså har mødtes i nordisk regi og talt om sprogteknologi sammen. Og de løber fortsat. Hver andet år afholdes der konferencer rundt omkring i Norden og Baltikum. Og der afholdes også en til næste år. Den er ikke kommet på endnu, kan jeg se. I 2006 besluttede man så i forbindelse med Nordalita-konferencerne, at man gerne ville have en forening bagved konferencerne for at sikre deres fortsatte kvalitet og afholdelse. Og man oprettede derfor Northern European Association for Language Technology, som jeg selv har ledet igennem en årrække. Man kan sige, at vores hovedformål med foreningen er sådan set at sikre, at de nordiske Nordalita-konferencer fortsat opretholder et højt niveau og bliver afholdt på bedst mulig måde. Men der hører også en journal til foreningen og forskellige underarbejdsgrupper. Og jeg kan sige, at dette er den nuværende komité, altså præsident eller formand er i øjeblikket Beata Megesi og vicepræsident fra Uppsala og vicepræsidenten Barbara Plank. Så det er altså et sted, man kan henvende sig, hvis man kunne tænke sig for eksempel at have nogle workshops om minoritetssprog og sprogteknologi. Og jeg ved også, at der har været afholdt workshops i NEALT regi igennem flere år, som har arbejdet på netop sprogteknologi for minoritetssprog. Jeg ved ikke, altså omkring constraint grammar ved jeg i hvert fald, at det har været tilfældet. Det er i hvert fald et oplagt sted, hvor man kan sige, at mange nordiske forskere mødes i forvejen, og her kan man adressere minoritetssprogene og har også gjort det løbende gennem årene. Så vil jeg nævne et par europæiske projekter også, fordi det er klart, det er jo ikke kun vigtigt at arbejde nordisk, det er også vigtigt at arbejde internationalt. Og der vil jeg nævne Metanet og Metanord, det europæiske samarbejde, der kørte for nogle år tilbage, og som havde som sin hovedopgave at lave en slags statusrapport for hver af de europæiske statssprog, eller statsbærende sprog, som vi jo lærte i morges, at det hed. Og de udkom så i 2012, og det er jo allerede en del år siden, og vi har faktisk lige søgt om penge til at opdatere denne her bogserie, som altså også findes elektronisk på det her link. Og I kan se, der er jo lavet for alle de statsbærende sprog i Norden. Og hvad kunne vi så bruge dem til? Jamen jeg vil sige, de var en øjenåbner for os alle sammen. Og vi har i høj grad brugt dem som politisk værktøj, vil jeg sige, i forhold til at fremme sprogteknologi i Norden. Som I kan se på de her oversigter, hvor man forsøger at sammenligne alle statsbærende sprog i Europa og deres status, sprogteknologisk set, så ligger de nordiske lande og roder nede i den dårligste ende. Altså på det tidspunkt, det var i 2012, maskinoversættelse, der ligger vi alle sammen hernede og roder. Taleteknologi, der ser vi finsk som en højdespringer i forhold til de øvrige nordiske sprog. Og tekstanalyse og ressourcer, der ser I også, at vi ligger sådan i de to dårligste kategorier. For ressourcer har svensk i en årrække ligget noget bedre. Og vi ved jo så også, f.eks. at islandsk har lavet en meget stor satsning på sprogteknologi, og i de mellemliggende år har bevæget sig op og ligger i øjeblikket bedre. Men altså, vi håber på at få penge til at opdatere det her arbejde, fordi det viser sig at være et meget stærkt politisk redskab til at agitere for, hvorfor sprogteknologi er vigtigt. Og det er også en øjenåbner, at man kommer ud og får sammenlignet sit eget sprogteknologiske niveau, så at sige, med sine naboers, og ligesom ser, jamen, hvor er det, vi må sætte ind for at holde trit. Her har vi en samlet vurdering på det tidspunkt i 2012. Der var også i forbindelse med det her projekt, et Metanet-projektet, en lille gren, der hed Metanord, hvor vi blandt andet lavede nogle sammenlignende analyser af de ressourcer, vi havde for de nordiske sprog. Blandt andet lavede vi via det, der hedder WordTies, der linkede vi vores WordNet, altså nogle leksikalsk-semantiske netværk, man bruger til sprogteknologi, for at se, hvordan var de forskellige, og hvordan var de ens, osv. Og hvordan kunne vi i det hele taget validere og optimere de sprogressourcer, vi havde for vores sprog.
Og nu er det sådan en meget grafisk fremstilling hernede, og den er ret lille. Den illustrerer sådan set bare, hvordan det danske og henholdsvis det finske WordNet udtrykker et ord som træ eller et begreb som træ temmelig forskelligt med hensyn til taksonomisk dybdestruktur. I den danske WordNet har vi taget udgangspunkt i en monolingval ordbog, en lægmands perspektiv på ord, for eksempel træ, hvor man i det finske har taget udgangspunkt i Princeton WordNet og i en mere biologisk tilgang til træ. Og det gør jo, at man får forskellige strukturer, og det var ganske interessant og lærerigt, også for vores videre proces med at udvikle ressourcer, og komme ind og sådan mere i detaljen sammenligne de sprogteknologiske ressourcer, der var blevet udviklet på tværs af de nordiske sprog. Lad mig også nævne Nordic Clarion Network. Altså Clarion står jo for Language Technology Infrastruktur i Europa. Er et meget stort initiativ til at sørge for at få en fælles forskningsinfrastruktur for de humanistiske og samfundsvidenskabelige discipliner. Og der etablerede man altså et særligt netværk for det nordiske, der løb i 2014-17, hvor man altså prøvede at udvikle særlige nordiske strategier og fælles modeller for, hvordan man kan udvikle sprogteknologiske systemer for de nordiske sprog. Og jeg ved, at der er blevet afholdt en lang række workshops i det her netværk. Jeg har været med til nogle af dem selv, hvor man netop har udviklet og udvekslet idéer om værktøjsudvikling og ressourceudvikling for de nordiske sprog, og det har været ganske givende. Så kan man jo så spørge sig selv, i hvilken grad nationalt samarbejde også er relevant for minoritetssprogene. Og der er selvfølgelig forskellige spørgsmål, man kan stille sig selv. Man kan jo spørge, i hvor høj grad er der sproghistorisk lighed mellem sprogene. Fordi det er klart, jo tættere sprogene ligger på hinanden, jo mere vil man kunne udnytte det i en sprogteknologisk sammenhæng. Man kan også spørge sig selv, om der er kulturel lighed mellem sprogsamfundene. Og endelig kan man spørge sig selv, om der er strukturel lighed rent ressourcemæssigt. Altså er de forskellige minoritetssprog på nogenlunde tilsvarende niveau i Norden, eller er der meget stor forskel, og i givet fald, hvad er det for nogle forskelle, og hvad kan grunden ligge bagved til, at der er stor strukturel forskel på, hvor langt minoritetssprogene er fra hinanden. Men mit bud her er, at ja, minoritetssprogene har uanset graden af ligheder rent sprogligt stort behov for at dele erfaringer og viden omkring dels den politiske argumentation for, hvorfor sagen er vigtig, ikke bare for sprogteknologisk brug, men simpelthen for sprogets overlevelse, eller sprogets overlevelse, som vi jo har fået rigtig mange gode eksempler på i dag, men også hvordan man udvikler sprogteknologi for ressourcesvage sprog. Det er jo et helt internationalt forskningsemne. Lars Borin var lidt inde på det. Det er jo ikke kun vores minoritetssprog i Norden, der har det her problem. Det er jo et gennemgående problem for langt de fleste af verdens sprog, at de er minoritetssprog. Og der er altså store forskningsprojekter og initiativer i gang, der arbejder på at udvikle metoder til, hvordan også de ressourcesvage sprog kan komme på højde med de øvrige sprog. Og der tænker jeg især, eller det man især arbejder med, det er en kombination af sprogtransfer, altså en kombination af, at man trækker på den viden og de opmærkede og de store korpora, man har for de store sprog, og kombinerer det med monolingval ressourceopbygning. Nu hørte vi i dag Sjur Mushagen og også Trond Trostrup fortælle om, at man arbejder meget regelbaseret i det initiativ, der hedder GLEA. Language Technology, og jeg forstår sagtens argumentationen for at gå regelbaseret, når vi taler om sprog med så forholdsvis få sprogressourcer. Men jeg vil alligevel gerne plædere for, at man også arbejder med neurale metoder, altså statistiske metoder, og forsøger at kombinere dem med det regelbaserede, fordi man faktisk langt hen ad vejen kan komme et stykke videre på den måde. Og jeg har prøvet at tage et eksempel med fra min egen forskning, hvor vi prøver at lære noget om semantikken i sproget, altså sprogforståelse, til blandt andet kunstig intelligens og virtuelle assistenter. Og det kan godt være, at det er en lille smule langhåret, men det jeg vil vise er, at vi har lavet nogle eksperimenter, hvor vi har prøvet at lære om, altså vi opfatter jo faktisk også dansk som et lavressourcesprog i den store sammenhæng her. Vi har prøvet at lære så meget vi kunne
fra engelsk opmærkede korpora og fra multilinguale, altså flersproglige word embeddings, neurale modeller, hvor sprogene er koblet sammen. Og her kan I se, hvor meget vi kan lære udelukkende ved at lære fra engelsk. Og I kan se, at målet er, at man skal nå til 1 i denne her F-score, såkaldte F-score, og vi er selvfølgelig langt fra at nå 1. Vi ligger og roder et eller andet sted mellem 0,31 og 0,08 for de her forskellige semantiske beregninger, vi prøver at lave. Men man kan stadig se, at vi lærer noget i forhold til, hvis vi helt tilfældigt bare tilskriver en semantisk analyse, så ligger vi endnu lavere. Men i det øjeblik, at vi opmærker bare et forholdsvis lille korpus for dansk. Her har vi opmærket 400 sætninger med dansk semantik. Og der vil I kunne se, at bare med den forholdsvis lille andel af et træningskorpus, kombineret med det, som vi har lært via sprogtransfer, så når vi altså en betydelig forbedring. Og det, jeg vil sige med det her, det er, at det er vigtigt, når vi begynder at lave dyre sprogressourcer for minoritetssprogene, at vi gør det klogt, og at vi sætter ind lige præcis de steder, hvor det er nødvendigt, og ikke bare i blinde producerer annoterede sprogdata, som er dyre og svære at have med at gøre. Opsummerende. Nordisk samarbejde har uden tvivl styrket nordisk sprogteknologi gennem årene, via netværk og ikke mindst via forskeruddannelse. Og også minoritetssprogene i Norden skal selvfølgelig samarbejde om den store opgave, det er. Og man kan sige, at selvom slægtskabet mellem minoritetssprogene måske ikke er så stort, så kan man få god viden om best practice for mindre ressourcestærke sprog ved at gå sammen. Virkemidler, jamen, det er ikke fordi, jeg har mange bud på det, men altså, jeg tror, at netværk, seminarrækker for minoritetssprogene, forskningsprojekter, programmer i nordisk regi, Nordic Leader Workshopsene har jeg nævnt som et muligt sted, hvor minoritetssprogene kunne udvikle fælles sprogteknologi. Og endelig forskerskoler, måske i nordisk regi, omkring metoder til low resource language teknologi, som man kan sige er en særlig afart af sprogteknologien, men som rigtig mange sprog i hele verden står med. Altså en lignende problematik, hvor man kan lære rigtig meget af hinanden. Jeg tror, det var det, hvad jeg havde at sige, og jeg kan også se, at tiden er ved at være gået, så jeg vil sige tak. Ja.